Så skal vi i gang med en ny video, hvor vi i dag har vi taget til London på location shoot, og vi har lavet nogle aftaler med nogle modeller, så vi skal nok få det sjovt. Men lad os se, hvad der sker, og så se med. Og så vores location shoot i London. Det har faktisk været nogle del udfordringer på grund af, at det viser sig, at der er mange steder, der er privat ejet, og så er vi blevet smidt væk af en masse sikkerhedsfolk. Men det lykkedes i sidste ende, og jeg håber selvfølgelig, I kunne lide nogle af de her billeder, som vi har vist i den her video. Men vi ses en anden gang. Hej hej!